I dag er jeg gået på værkstedsbesøg, og det er hos Per Eckhardt i Niveau. Og Per, hvad er det for et værksted, vi sidder i? Det sidste værelse i, i lejligheden her, kan man sige, <laughs> det, er jo ikke så stort, men det her, det, hele, det alt det kreative, det foregår. Og inden vi kommer videre egentlig, så skal vi måske lige præsentere dig. Du hedder Per Eckhardt, og, og hvor gammel er du, Per? Ja, jeg er 66, jeg fylder 67 til mig. Så... Og hvor har du haft din opvækst? Ude i Sydhavnen, øh, Musikbyen hed det jo dengang, øh, på Borgmester Christiansens Gade, lige ved Mozarts Plads, der boede vi. Øhm, og der havde vi jo, må jeg nok sige, nogle fantastiske år, som knægte, og jeg gik på Elbjerg Skole, som jo lå lige skråt overfor. Dengang, da vi var børn, der skete rigtig meget. Og der havde vi jo f.eks. Nordisk Diesel, og vi havde General Motors, og vi havde Ford, og vi knægte, vi rendte rundt i kvarteret og fik brosyre, og jeg skal komme efter dig, ikke? Så for, for os var det virkelig en god opvækst. Uh, og så havde vi jo også hele Valbyparken, hvor vi spillede fodbold i, og, og ellers sådan, ff, ja, hvad der ellers kunne foregå dengang, ikke? Så altså, vi har haft en, en rigtig god opvækst dengang. Lad os se, jeg tror, vi flyttede over i, ja, det er så nok været omkring 55, 54, ja, 54 tror jeg. Så der var det også helt nyt nemlig. Hvilken uddannelse har du taget? Jamen altså, jeg gik jo på Elbjerg skole, som sagt, og så gik jeg ud af 9. klasse. Ja. Øhm, så, så interesserede jeg mig meget for tegninger, og var, fik også øh, den højeste karakter dengang i tegninger. Jeg lavede blandt andet der på tegnestolen øh, på skolen Så en stor frise med Torvaldsens hjemkomst, som, som blev hængt op i hele skolen og blev beundret. Men øh, så kom jeg på grafisk højskole, det vil sige, at jeg skulle lave nogle tegninger, forskellige typer tegninger, som så ligesom skulle, hvad skal vi sige, godkendes for et videreforløb. Og de gav mig altså ligesom adgangsbillet til at komme på reklamebureau. Og der kom jeg på reklamebureau, et reklamebureau der hed Loggi, som, som lå inde i Vestergade nummer 2, og som så senere flyttede ud til Strødomvej, fordi det blev større, og det blev slået sammen, ikke? så det hed... Uh, Login, Norman, Craig and <laughs> så det blev sådan amerikaniseret, ikke? Uh, og der var jeg jo så, hvad var det? Det var vist tre års læretid, der var dengang på det tidspunkt der, ikke? Og så har jeg så ellers efter det, så, så blev jeg soldat. Og det var jo så i 14 måneder, ikke? Så. Og så efter det, uh, som soldat i de 14 måneder der gik det, så røg jeg så på, ind på, uh, hvad hedder det, Egmont H. Petersens tegnstue, som lå, eller ligger inde i landemærket. Øh, og der har jeg så været, været der en fem års tid, tror jeg nok. Altså, jeg har sådan, altså min tid i reklamebranchen har altid gået ud på, at jeg har vil være der sådan cirka 5, 6, 7 år, sådan, fordi ligesom for at udvikle mig og komme videre. Ikke? Så, øh, men jeg har jo en hel liste på, hvad, hvad jeg har været igennem, hvis det skal være. Per, du fylder snart 67 år og det vil sige, at du er blevet pensioneret. Yeah. Og hvad får du så tiden til at gå med nu? Jamen altså, det er jo sådan set lidt af værd, må jeg sige. Øhm, jeg, jeg, laver jo en hel del for øh, Fredensborg Lokalhistorisk Museum, øh, hvor jeg laver, har lavet deres hjemmesider, og så laver jeg dels deres medlemsblade og plakater og annoncer. Og det, det, er, jo, det er jo, på frivillig basis simpelthen, ikke? og, og det får jeg jo også blandt andet tid til at gå med. Ikke? Øhm, jeg har så også som, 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 altså jeg har jo så også lige lavet noget til øh, kulturelt samråd Fredensborg, En logo for øh, hvad hedder det, sammen og forskellige. Så jeg laver jo sådan man kan sige noget for Fredensborg kommune som på frivillig basis, ikke? Og så når jeg så ellers ikke gør det, så, så maler jeg jo som sagt også. <laughs> det har jeg jo ellers gjort før, ikke? Men nu kan man sige øh, har jeg brugt sådan rimelig meget arbejde på at, at hjælpe kommunen, kan man sige. <laughs> Men øh, der skal jo også være tid til at kunne male lidt, så, så det finder jeg ud af. Så, men altså, man kan sige generelt, så laver jeg det, som der interesserer mig, og det synes jeg er helt fint. Og bedre kan det jo ikke være, når man er holdt op med at arbejde ude i det pulveriserende liv. Ikke? Nu er det jo ikke nogen hemmelighed, at jeg er til at løbe på dig i, i lokalrådet, netop fordi du er kunstner. Og for ikke så længe siden, der fik du en hædersbevisning. Ja, øh, det var årets motiv, jeg vandt, øh, og det var med et af mine bedre komedier, Del Arte, og det var jeg jo mægtig stolt af. Jeg har jo lavet noget, øh, altså jeg har faktisk, med tre år har jeg, har jeg sendt noget ind, ikke? men øh, så vandt jeg så den gang, men forrige gang skal det så lige siges, det kort, jeg lavede, som ikke vandt, det, men det blev så brugt til dronningens 40-årsjubilæum, så det har man ikke hørt så meget til, men det blev brugt til det, så det var jeg jo også rimelig stolt af, så ja, så... Jo, jeg er stolt af det, det må jeg sige. Selvom jeg mener, at jeg kender en lille smule til dig, så var jeg nødt til at gå ind på, på din hjemmeside og, og, og se mig lidt for. Og øh, det var helt fantastisk. Kunne du fortælle lidt om dit motivvalg? Altså, du tænker på min malerier? Ja, ja altså, jeg, jeg, jeg har det jo sådan, at jeg maler jo stort set efter, hvordan jeg har det, øh, hvis man skal sige sådan. Altså, når jeg laver portrætter, så er det jo, kan man sige, en given opgave som jeg så, hvad skal vi sige, stille og roligt øh, maler med den tynde pensel. Ikke? Og det tager jo rigtig lang tid. Og så er det som regel sådan, at, at øh, når jeg er færdig med et portræt, så har jeg virkelig lyst til at, at slå ud med armene og, og så lave noget, der er sådan noget, hvad skal man sige, mere spraglet. Ikke? Og, og jeg laver virkelig mange forskellige ting. Øh, og det er alt efter, hvordan jeg lige har det og føler, hvordan tingene skal være. Øh, så, så mine malerier, de er meget forskellige artet. Så det er ikke sådan at man nærmest kan se ved at kigge på mine malerier om der er en linje i det. Det er der ikke. Det er simpelthen hvordan jeg lige føler og har det, at jeg maler, ikke? Jeg så også, at du på hjemmesiden havde en ja et link til noget, du kalder karykaturer. Øh, ja, det var ja, okay, det var det var noget der kørte på et vist tidspunkt, hvor man skulle hvor man skulle, hvad skal man sige, portrættere forskellige kulturelle personligheder. Og der har jeg lavet en hel del. Desværre var det sådan, at det var sådan, at siden nogle gange blev lagt ned, altså deres hjemmeside, ikke? Som, som lagde op til konkurrencen, og det var altså simpelthen, det var, hvad hedder det, fordi at rent kulturelt, så måtte man ikke det det land. Altså den blev lukket ned simpelthen, der var rent censur, ikke? Øh, man kom så op igen senere, og, og, men altså jeg har lavet nogen, fordi jeg synes det var en sjov opgave, og, og, og øh, nu er min, øh, portrætter på at det ikke ikke den rene karikatur, fordi jeg arbejder ikke på den måde. Men jeg har til gengæld har jeg lavet billederne sådan meget øh, koloristiske, øh, og så det hænger sammen med, hvad skal vi sige hele baggrunden for den person. Så det er sådan jeg har lavet alle mine. Ikke? Du gik lidt let om. Hvilket land det var det, det drejede sig om? Ja, det var Rumænien. Ikke? Og hvordan det er i dag, ved jeg ikke. Men dengang der var det altså lidt svært for, for dem, som drev hele det der øh, konkurrence. Som, det, det blev jo lagt ud til alverdens karikaturtegner, ikke? som kunne være med, og der var virkelig også mange, øh, som, som var og gav sine tegninger til det der prospekt, eller hvad hedder det, den konkurrence der. Ikke? Så jo, men altså ja... Censur, det er ikke altid godt, det må man nok at prøve Men det er nok bedre i dag. Du har selv nævnt portrætter i forbindelse med motivvalget. Jeg ved også, at du kan finde på at lave landskaber og egentlige abstraktioner. Og så laver du også plakater. Ja, det gør jeg også, fordi det, man kan sige, det, det stammer i princippet fra, fra min, min uddannelse som grafiker i reklamebranchen. Ikke? Jeg har været før i reklamebranchen, og der er jo ja, der har været fuld knald på fra morgen til aften. Ikke? Så det er ikke noget, man slipper. Så man kan sige, og det er jo også en del, som jeg siger, at det måde både maler jeg og illustrerer, og jeg laver nogle hjemmesider, jeg laver nogle plakater og nogle annoncer. Man kan sige, at det er virkelig min tid i branchen, jeg egentlig hiver med hjem og egentlig fortsætter. Nu så kan man så sige, at det med maleriet, det er så ligesom startet, fordi det var noget, jeg havde gået og spekuleret en hel del over, om ikke det var smart, når nu man holdt op, og så starte med at male, fordi det har jeg altså egentlig godt kunne tænke mig. Ikke? Og så, så, det har også været starten, når jeg har fået lavet en masse malerier. Men så er det andet, det er begyndt at tage lidt over os, kan man sige. Ikke? Sådan, så jeg laver en hel del øh, øh, plakater og alt sådan noget. Og det er også, jeg med i konkurrencer. Ikke? Så jeg kan ikke rigtig slippe det, vil jeg sige. <laughs> Det vi har talt om nu, Per, det er jo sådan gammeldags døder, hvis man kan sige det sådan, altså håndens arbejde. Yeah. Men øh, da jeg var inde på hjemmesiden, der kom jeg også ned i et område, du kalder Morphing. Nå, og ja. det var jo meget, meget interessant. Ja, ja men det, det er fordi, jeg har taget nogle af mine portrætter, som sagt. ikke? Og så øh, fandt jeg et program øh, på et vist tidspunkt, hvor man faktisk kan tage billede for billede og ligesom øh, hække det sammen. Så, så, så billedet, hvad skal vi sige, hvis det er et lille barneportræt for eksempel, så kan det gå lige over til et voksenportræt. Men sådan, at det flyder nærmest over. Ikke? Sådan, så det er ligesom om, at den lille bliver pludselig stor. Ikke? Altså sådan, så det, det var en meget sjov effekt, ja. Og det er jo så også noget af det her, fordi jeg interesserer mig for at sidde ved computeren også. Ikke? Så ja, jeg er altfavnende, som man siger. <laughs> du var lidt inde på, at du er med til at lave Karlebo Lokalhistoriske Foreningens medlemsblad, det der hedder Rytterskolen. Ja, det er rigtigt. Altså jeg, jeg, jeg modtager, altså når nu det er jo sådan, at alle medlemmer kan for eksempel lægge en artikel ind, ikke? og når så vores redaktør Flemming Jepsen, han modtager den, øh, så, så samler han det hele sammen, og så laver han så selvfølgelig en form for flow i, i, i manuskripterne. Og når det så er gjort, så, så får jeg alle manuskripterne, og så øh, øh, sætter jeg så dem simpelthen ind i medlemsbladet. Jeg laver det, altså jeg laver hele udformningen af bladet, kan du sige, ikke? Og så indsætter øh, indsætter tekster bedre, og ja, jeg laver også meget billedredigering, fordi det er ikke altid bedre, lige gode, så, så, der skal også laves noget der, ikke? Så, men ellers så står jeg for, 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 kan man sige, layoutet i, i de ting, jeg laver til foreningen. Nu har du fortalt, at du er kreativ med, med blyant og med pensler, men øh, du fotograferer også en hel del. Ja, det gør jeg. Altså jeg har jo faktisk øh, også øh, netop helt tilbage fra da, jeg var ja, der har været 14, 15 år. Ja, men der har jeg også fotograferet øh, meget ud Sydhavnen og der er jeg fotograferet også blandt andet nede i Bodhavnen, hvor de gamle, hvad skal man sige, den her store cementbeholder, hvor de øh, tjærede garn og sådan nogle forskellige ting og i det hele taget de gamle både fra gang af. Men ellers så har det jo selvfølgelig også fulgt mig hele vejen igennem, at, at, at jeg altid har haft et fotografiapparat ved min side og fotograferet. Ikke? Og hvad skal vi sige, det seneste jeg som sådan har brugt øh, til, det er til, til det her. Nå, det var så også til Lokalhistorisk Forening. Det var historien om Niveau Havn og Strandpark. Og som det var så altså sidste år, der var, hvor jeg brugte nærmest hele sommeren på at være nede i havnen <laughs> og fotografere alt efter, hvordan lys var, og hvordan det hele nu passede sammen. Ikke? For at billederne skulle have sådan et ensartet præg igennem, igennem bogen. Ikke? Så jo, der, der har jeg virkelig haft gang i den der. Og så har jeg jo også dertil lavet layout og, og, og på, på den bog her med omslaget, hvor som, når man slår det op, så er det faktisk et stort langt billede hele vejen rundt om, om, om bogen. Ikke? Så Ja, men det er også med stor interesse, ja.